Vi står her i Odsherred ved den her bygning, der hedder Esken. Et sommerhus eller landhus, som arkitekten Svend Eske Christensen tegnede til sig selv og sin familie. Det stod færdigt i 1954. Og der er forskellige bud på, hvorfor man kalder sommerhuset for Esken. Et er selvfølgelig mellemnavnet Svend Eske Christensen, et mellemnavn, som hans familie også havde. Noget andet er, hvis man kigger på huset, så kan man synes, at det ligner to æsker, der er stablet ovenpå hinanden. Stueetagen, den er bygget af gasbetonsten og malet hvid, så altså den her tunge base, tunge solide base for første sal, som er en trækonstruktion, det vil sige en lettere konstruktion, som så let lægger sig ovenpå den tunge stueetage. Det, at det minder om to æsker, understreges af, at første sal heroppe ligesom kraver ud over stueetagen, som om det er en let æske, der bliver lagt ovenpå den tunge æske.